jeg er en del af en større gruppe, som står bag den her festival. Vi var tre, der fik en god idé. og vi fik så lov til vores dejlige kommune at få lov til at føre det ud i livet. Men før jeg kommer til at snakke om den, så skal vi lige snakke om, hvad bæredygtighed er for noget. det kan være, I allerede ved, men hvis I ikke ved det, så klarer vi lige det i løbet af 3 minutter. Og så skal vi snakke om den økonomiske situation i verden, og så kommer vi ind på bæredygtighedsfestivalen. Først og fremmest, så er der jo mange fantastiske idéer til, hvad bæredygtighed kan være. Mange fremtidsvisioner, mange store tegninger på bordet. Meget måske irrelevant for mange af os. Der er mange visioner, men vi skal snakke om, hvad det handler om. Fordi før vi kan opnå nogle af de her fantastiske visioner, så er vi nødt til at komme ind til kernen af, hvad bæredygtighed er. Og det handler om en masse fantastiske værdier, som vi er nødt til at få ind i vores dagligdag. Og det er jo sådan noget som etik og fællesskab og omstilling og medmenneskelighed. Og så springer vi videre til menneskets natur. Fordi at en af de ting, der bliver snakket meget om i vores økonomiske situation, det er, at vi er selvcentrerede som mennesker. Og så har bæredygtighed bare ikke en ret stor chance. Men er det nu også rigtigt? Fordi hvis vi ser på den økonomiske situation i verden lige nu, så er det dem, det er bundet op på. Det der, det er Adam Smith, og det der, det er Alan Greenspan, som sidder og klør sin skaldede ise. Og det er, hvad vi har fået ud af at bygge et økonomisk system op på at være selvcentreret. Der skal noget andet til, for at sige det, som det er. Vi er simpelthen nødt til at ændre kurs, vi er nødt til at basere vores økonomiske system på nogle gode værdier, som vi lige så her i bæredygtighed. Og kun der kan vi få rigtig bæredygtighed, så vi er nødt til at tænke mere gode værdier. Og så skulle der gerne komme ind. Kan det så lade sig gøre i Aalborg? Det her, det er et smukt view ud over vores by, med nogle af de ting, vi skal i gang med at omstille, og er i gang med at omstille, og der er noget håb og noget lys og alt muligt. Og noget af det, vi har i Aalborg, det er, at vi er rigtig gode faktisk. Det er nok ikke nogen af jer, der ved til at fortælle, at vi er super gode til bæredygtighed. Vi fortæller bare ikke herhjemme. Det har vi fortalt ud i Europa, i lige sådan 94 faktisk. Har vi haft noget, der hedder Aalborg Charter. Vi har siden 2004 haft noget, der hedder Aalborg Commitments. Og det, vi praler rigtig meget af, hvor gode vi er til bæredygtighed. Vi har bare ikke været så gode til at vise det. Vi har næsten 3.000, der underskrevet Aalborg Charter. Og det her, det er bare et lille view over alle de italienske byer, der har gjort det, og sådan faktisk. Og det er så 700, der er underskrevet Aalborg Commitments, og der er lige i går tjekket en underskrift ind fra Argentina, og en fra Portugal. Så vi skal blive bedre til at også fortælle, eller fokusere lidt indadvendt, fordi ligesom vi var gode til at snakke om visioner udadvendt, så vi er nødt til at snakke om, hvad det handler om. Og det er værdierne herhjemme, og det er billedet, som er genbrugt, så det er jo meget bæredygtigt, så vil vi for. fordi vi kan en masse. Det her, det er bare nogle små udsnit. Vi har nogle center for grøn omstilling, vi har vores netværk for bæredygtigt erhvervsliv, vi har hele Karolinelund, nogle grønne butikker og vores bygningsmasser, som vi er i gang med at renovere i forskellige steder. Så det var egentlig ideen bag festivalen. Vi vil være bedre til at vise, hvad vi kan i Aalborg. Men vi vil ikke være kedelige at sige, at det er en kommunefestival. Så vi skulle også lægge op til, ja, vi vil gerne vise, hvad vi kan, men der skal også være mulighed for, at alle andre kan vise, hvad de kan, som for eksempel i Pechacucha eller et eller andet form. Så der var nogen, der tog arrangement, hvad hedder det? Q. Initiativ. Ja, nemlig. Til en cykeltur. Der er sundhed, det er bæredygtigt. Cykel, det er bæredygtigt. Så vi tog op og besøgte, nu siger jeg, vi er jo ikke med, men vi tog op og... ja, der var en cykeltur. Her er der så nogen fra en virksomhed, der hedder Sundby, som viste, hvad de kan med, at de genbruger gamle vindmøller, laver nye ting af dem. Nogle løbehjul, det er mest for sjov, men løbehjul og broer og sådan noget. Her møder de nogle folk, der har en idé til at bygge en bro. Så nu er de i gang med at udvikle en bro bygget af gamle vindmøller, som skal forbinde nogle øer over i Lindholm. Ja.
Og det er så åbningen af vores Center for Grøn Omstilling. Det er en anden ting, som er vigtig i det her. Det er, at nu har vi fået politisk støtte. Politikerne er meget engageret i, at vi skal starte den grønne omstilling, og at det skal være et partnerskab. Og det er så Sundby igen, som så, nu har jeg skrevet lokalt der, det er så, fordi nu har vi forsøgt at forbinde det vi kan udadtil, eller siger vi kan, og det vi kan indadtil. Fordi de har så, bliver de første til at modtage vores Aalborg Commitments-pris, og der kan I se nogle af de der skateboards og løbehjul, de har bygget ud af gamle vindmøller. Og nu så I Katrine var. Vi har jo en masse synlighed i løbet af den her uge, og det skal vi jo gøre i løbet af næste gang, vi skal holde den også, som er til september. Men vi skal jo have skabt synlighed omkring bæredygtighed hele året. Og det er det, vi prøver at sætte i gang med den her proces. Og det er derfor, det er definitionen af bæredygtighed. Det er næste generation. Og det er derfor, vi gør det, og det er derfor, vi også gør det i år. Det gør vi også i år, men det er en langsommelig proces. Det tager tid. Og det kræver fællesskab, fordi det er jo ikke noget, som vi som kommune kan eller skal gøre alene, så bliver det kedeligt. Det er noget, vi kan kun drive det her, hvis vi går sammen og gør det på alle. Vi alle sammen gør det sammen. Og så det her med en åben invitation til at deltage, og på den ene eller den anden måde komme forbi nogle af de ting, der foregår. Kom med idéer, for pokker, kom med idéer, lav jeres egne arrangementer, besøg os på Facebook, fik jeg besked på at sige, og så skal vi have det sjovt. Så det var vist det.